Det kan bare altid enten for højt eller for lavt. Ja. Jeg ved slet ikke, hvad man skal gøre. Ja. Altså, jeg går kun i bad sådan en gang hver 8. dag. Ja, altså... Goddag. Velkommen tilbage til endnu en episode af AA-podcasten. Jeg er dit vært i dag, August. Og i dag har vi en meget, meget efterspurgt gæst med. Nemlig Mikkel Spark, den kendte fodboldspiller. Hold da op. Det er ikke mig. Hvad? Det er ikke mig. Peter, er det rigtigt? Han har bare snedet sig ind. Hvad med Mikkel Spark? Hvad skete der med ham? Han gad ikke. Har vi ikke nogen andre? Nej. Okay. Nej, det er okay. Det er de eneste 2 kameraer. Ja, det er det. Nej, men det er fint. Vi kører bare. Okay, jamen... Hvad hedder du så rigtigt? Det gider jeg ikke sige. Nej. Okay, men vi skal bruge noget information på dig, som lidt... Beskriv dig selv. Beskriv dig selv lidt. Ulen i skoven er også noget, jeg bliver kendt om. Ulen nær skoven. Ulen ved skoven. Du ved. Ulen, hvor kom det navn fra? Ved skoven. Fra skoven af? Ja. Okay. Er det her bare normalt vand? Det er faktisk vand fra Røstnes kilde. Det er vores praktikant Peter, der har hentet det. Røstnes? Ja, han var lige på sommerhus der. Jeg er sikker på, at det ikke er fra Esbjerg. Nej, men mindre... Er det ikke rigtigt, Peter? Det er ude efter mig, den fra Esbjerg. Det er ikke fra Esbjerg, bare rundt. Har ikke været nogen klasnyder i? Der har ikke været... Er det godt eller skidt? Det er meget skidt. Der er ikke nogen plasmider i overhovedet. Okay. Det er fint nok, eller hvad? Ja. Jeg elsker det. Jeg drikker det hver dag. Okay, jamen... Ule... Kan jeg bare kalde dig Ule? Eller hvad? Ja. Okay. Så er det godt. Jamen, vi har fået vores fans til at sende nogle questions ind på vores Instagram, så jeg tænker bare, at vi fyrer nogle af dem af. Og vi skal nok forholde det anonymt, bare roligt. Så det første spørgsmål, det er, hvad er jeres morgenrutine? Jeg tænker bare, at du kan starte, siden du er gæsten. Ja. Jeg vågner op. Jeg rejser mig op. Jeg går hen. Jeg tager og lukker for væguden. Jeg går hen. Bader i kilden. Ikke de der. Jeg tør ikke under brusebaden. Der er ikke under brusebaden. Så jeg går i jagter morgenmad. Ja, bor du ude i skoven? Nej, Okay. det gør jeg da ikke. Okay. Men jeg jagter morgenmad. Hvad jagter du? Jeg jagter morgenmad. Jeg læser min bog. Og så, jeg tager på arbejdet. Det er det. Hvad arbejder du som, om man må spørge? Jeg gider ikke at svare. Nej, okay. Jamen, så kan jeg svare. Jeg vågner op kl. 6:30 hver morgen. Så går jeg ned og spiser 3 bananer for at få nogle gode vitaminer. Gotta watch those micros. Og så løber jeg en tur på... Den tager omkring 3 kvarter. Og så går jeg ikke i bad efter. Og så stiger jeg sådan ind i min væg i måske en halv time, og så tager jeg afsted på arbejde til kontoret med AA-kontoret. Det er jo helt, den her podcast, det meste af min tid går med, siden jeg kom fuldtid. Så ja, hvad er det,
Hvad er det, du drikker, Ule? Har du selv taget noget drikkelse med? Det er vand fra Babylons kilder. Og hvor er det? Hvis jeg sagde det, ville jeg aldrig kunne lade dig syn igen. Jeg ville aldrig kunne lade dig flyve igen. Nej. Det er Babylons kilder. Går metroen derud eller sådan noget? Nej. Du er nødt til at tage på en ulerejse. Og der er mange led. Men lad os sige, at din chauffør skal være... Ja. En slange. Lad os ikke sige noget om det. Nej, det er top hemmeligt, kan jeg høre. Okay, jamen, ved du hvad, du virker som en... Jeg har kun kendt dig et par minutter, men du virker som en, der har nogle meget anderledes holdninger, vil jeg sige. For ikke at fornærme nogen, men... Alle mine venner, det er enige med mig. Hvem er dine venner? Nævn en eneste ven. Min herre Ule. Herre Ule. Fisken. Det er nede. Han er en rigtig mand. Og herre Grensen. Ja. Han er også en rigtig person. Fru Gagelak. Det er... Ja. Hun er min... det er privat. Det er dem. Nå, okay. Er det dem? Ja. Det er rigtige mennesker, som du kan høre. Har du billeder af dem? Har du en telefon? Nej. Ved du, hvad en telefon er? Ja, selvfølgelig jeg har. Okay. Den blev... Jeg efterlod den i min bolig. Inde i byen. Ikke i skoven. Jeg bor ikke i. Jamen... Så lad os tage endnu en fan question. Hvad har vi her? Ja. Hvor det... Det er altså ikke mig, der finder på det her, men jeg regner med, at den er til mig. Hvordan har du sådan noget lækkert afrikansk hår, når du er dansker? Okay. Jamen, jeg er jo ikke dansker. Begge mine forældre, de er nedstrømmer fra Sydafrika, og de har også begge to krøller, men altså, man kan også se, at jeg snyder ikke nogen. Jeg er lidt mørk i huden. Men jeg er sydafrikaner, jeg er ikke dansker, så det er der krøllerne kommer fra. Hvad synes du om afrikanere? Jeg elsker afrikanere. Mhm. Jeg har rejst mange gange. Og jeg synes, den måde, at jeg kan godt lide at være der, fordi der kan Danmarks staten ikke finde de række øjnene så meget på mig. Jeg kan godt lide at være der. Hvor langt har du, altså rejser du dig til? Har du ferie derovre, eller hvad? En gang om året? Lad os sige, at jeg flyver. Okay. Lad os sige det. Jeg tør ikke at finde ud af, hvad der sker, hvis jeg ikke siger det. Lad os tage endnu en fan question. Hvad er jeres holdning til cannabis? Burde det legaliseres? Burde det slås hårdere ned på? Hvad siger vi? Jeg må svare. Ja, du må svare. Så min rigtige holdning er teknisk set, jeg synes, det er blevet inkorporeret i vores verden og samfund som et redskab til at undertrykke og for at immobilisere dem lavest i samfundet. Fordi at den eneste måde, vi kan se de rigtige løgne på, staten løgne, de lyver for os. Det åbne
Ikke øje her. Ikke øje her. Øje her. Øje her. Du kan se alle løgnen, men de vil ikke have det. De lukker det ned. Så det er meget godt, synes jeg. Men ikke godt, at de lukker ned. Hvordan, altså har du noget imod regeringen? Det kan vi sige, men det er meget personelt. Hvad har de gjort? Det handler først om min kusine, mor Ole, ja, der er min hund, Oscar. Han forræder mig. Han var min bedste ven, men han var arbejdet for regeringen også. Jeg var nødt til at gøre ting. Han er ikke... Oscar er her igen her. Nå, det var da ærgerligt. Hvordan arbejder han for regeringen? Jeg begyndte at lægge mærke til det i små detaljer. Hvad var det første tegn? Han sagde... Når han siger ikke tak for maden. Jeg giver ham noget mad. Han siger ikke tak. Han plejer altid at sige det. Så... Han siger nej til øl. Det er kun politikere, der kan gøre det. Han begynder at lave mærkelige... Som om han bjeffer. Han siger noget. Og hvem han siger det til, jeg ved det ikke. Han gør op i luften, han gør... som om han kommunikerer op. Så... Ja. Jeg taler ikke om resten, men... Nej, han lyder også meget mistænkelig. Det mest, han siger ikke tak for mad. Det mest... Ja, det kan... Vi har spist måltid sammen. Spaghetti kødbollen. Som Vagabunden. Den film, du ved. Jeg kender godt Vagabunden. Af Mads Mikkelsen. Ja, og han siger, at han er i stilhed efter. Stilhed. Ikke romantisk stilhed. Dårlig stilhed. Jeg kan ikke lide. Nej, det virker også respektløst. Hvor lang tid har du haft ham her, Oscar? 30 år. 30 år? Før den skæbnes dag. Ja. Den dårlige dag. Har det noget at gøre med... Altså kommer det sådan direkte fra tophovederne af regeringen, sådan Mette F? Ja. Det var hende? Jeg tror også Mads Mikkelsen. Uffe Ellemann. Jeg tror også... Jeg tror mange forskellige. Du ved, alle dem, der... Ja, dem i politikken. Jeg tror, de gør. Jeg tror, de gør. Mads Mikkelsen, altså jeg har kendt ham i lang tid. Han virker altså lidt skummel. Han gør nogle lidt mærkelige ting. Pas på den fyr. Han går sådan i bad hver dag. Altså det er lidt mærkeligt. I brusebad? Ja. Nogle gange karbad. Nej, det kan vi ikke lide. Nu, du kender ikke vores segment her, men vi har et nyt segment, der hedder Dortes Dilemmaer! Woo! Dorte? Hvordan hun har fundet herhen? Dorte? Det første Dorte dilemma, Hvem er Dorte? Det er en fra, der hedder Carsten, og han er 46. Han skriver, hej AA, jeg hedder Carsten, og jeg er 46. Jeg lever et stille og roligt liv med min familie i Gedser. Jeg kører min datter i børnehave hver dag, og hun er min rigtige datter. Hun er ikke adopteret, eller en eller anden pige, jeg har bortført, og påstår hun, at hun er min egen. Men hver gang jeg kører hende i børnehaven, siger min bil sådan en mærkelig lyd.
Hvis jeg skulle beskrive den, så ville den nok lyde som en døende flagermus. Der bliver kvalt under 1000. Ja, okay. Hvad skal jeg gøre, siger han så. Hvad er det, de lærer børn i skolen? Det er det mest åbenlyse tegn, du skal væk herfra. Det er det mest. Det er politikerne, der har gang igennem. Det her, hvis du ikke ved dem, så om nogle tidspunkter på dagen, politikere kan godt lide lave flagermus, og så flyver de. Det er sådan, de får meget informationer fra. Så der er sikkert, det er inde i dækkene. Så det der sker, når du starter bilen, de har lavet information på dig, og så de flyver væk, fordi de ser dig. Så smid bilen uden. Rejs til Marokko. Så snart en af deres flagmus er inde i bilen, så er der ikke noget at gøre? Nej. Det er faktisk nok bare, den har set den bil. Bare de har nogle specielle væsker, også putter på bilen. Det gør den ikke god. Det er ikke den samme. Og din datter, jeg vil nok også afskaffe hende. Ja, væk med den. Det er også enig i. Ja. Altså de der politikere, jeg har kendt nogen. Har du kendt nogen af dem personligt? Ja. Jeg kendte hende her. Ham her. Han hedder... hvad er hans navn? Jeg ved ikke. Nej, det ved man ikke. Han har sådan... Han er høj. Han er... Ja. Jeg tror... Ja, Andreas Mogensen. Hvad? Du har kendt Andreas Mogensen? Ja, han, som I nok ved, han har meget magt. Ja, men jeg tror, han er rumvæsen. Hvad får dig til at tro det? Hvorfor han vil hele tiden deroppe? Se sine venner. Hvad? Og hvorfor han vil vide så meget? Spurgte altid spørgsmål, da vi var sammen. Hvordan var maden, skat? Hvordan? Aldrig sovet? Hvad mener han? Hvorfor han skal vide, hvordan jeg sover? Jeg stod ikke. Nej, det vil jeg heller ikke gøre. Nå, men vi har... Skal vi få nogle flere fan questions her? Lad os... Kom. Ja, lad os have nogle flere. Kan I lide agurk? Jeg har ikke noget imod det. Jeg gider ikke sige. Du gider ikke sige? Jeg gider ikke sige. Jeg spiser dem hver dag. Jeg spiser næsten kun agurker. Jeg gider ikke sige. Jeg spiser den til aftensmad. Til middagsmad. Ikke nævne det ord ikke. Agurk? Nej! Videre. Listen. Okay, den kommer... Okay. Det næste spørgsmål her kommer fra en Markus Bertram Brun. Han spørger, hvad er jeres mest kontroversielle holdning? Nu stod der ikke på det navn. Nej. Det får lidt sådan bad vibes fra ham. Ja. Jeg ved ikke. Kontroversiel, hvorfor han ved det? Er han politiker? Jeg ved det ikke, men... Jeg synes, min kontroversielle er en gang, som jeg altid har stået ved den. Den er meget... Du har holdt på hatten. Det er, jeg synes, at cola er bedre end Pepsi. Hvad? Ja, Coca-Cola. Vi bliver nødt. Selv en bedre end Pepsi Max. Og Cola Zero er også bedre end Pepsi Max. Okay,
Peter, hvis du kunne klippe det der ud, jeg tror altså ikke... Jeg tror ikke, det bliver så godt for vores reputation. Der har jeg sagt det. Ja, det kommer ikke med. Det kommer ikke med. Og så siger jeg svarer på det. Jeg svarer på det. Min mest kontroversielle holdning er... Skal jeg kigge igennem? Altså, jeg gør mange kontroversielle ting. Men jeg ved ikke, om jeg har nogle holdninger som sådan. Nok. Jeg synes det... Jeg kan godt lide at spise hundehaler. Altså, det er der ikke noget galt i. Han bad om kontroversielle holdninger, så siger du noget, som min bedstemor gør. Jeg synes det er kontroversielt. Jeg ved ikke. I må skrive ned i kommentarerne, om I synes, det er kontroversielt eller ej. Måske er der mange, der gør det. Hvad bruger du ellers handen til? Mobbe gulvet? Ja, det ved jeg ikke. Bare som sådan en hurtig lille snacker. Jeg ved det ikke. Skal vi tage endnu et spørgsmål? Ja. Hvor bor I? Det vil jeg altså ikke oplyse om. Det for privacy reasons, så gider jeg ikke... Det gør jeg ikke. Jeg bor i en by. Det er alt, hvad jeg vil sige. Bor du i en by? Ja. Eller nogen form for bygning? Hvad for dig tror, at jeg ikke bor i en by? Jeg har naboen. Jeg går ned ad gaden for at komme hjem. Jeg bor faktisk tæt på. Tæt på studiet? Ja. Man kan sige, at det var også spontant tilfælde, jeg kom herhen. Hvordan kom du herhen egentlig? Vi har 5 låse, som du skal komme igennem. Der er en låse. Jeg kom ind. De kostede... Igen. Købte du de billige låse, Peter? Peter mig her, Peter mig der. Peter. Jeg kan ikke lide den mand. Hvorfor ikke? Det er også lige meget. Hvad var dit første indtryk af Peter? Børn i en kælder. Hvad? Hvis I laver noget, jeg ikke kan lide, ikke godt med de børn. Og måske lade være med at gå ud af den der. Det vil være en eksplosiv udgang. Som kan man sige. Eksplosiv. Kaboom. Catch up. Okay. Ja, okay. Vi ordner det. Vi skal lige filme færdigt. Godt nok. Han er... Jeg tror ikke, han er med os længere. Så det er bare os to. Det er alligevel også bedre med Peter, ved du? Der er ikke nogen, der kan lide Peter. Gratis børn er gode børn. Skriv ned i kommentarerne, hvis I kan lide Peter. Vi får ingen kommentarer. Det kan jeg love. Den første... Jeg har kendt ham i lang tid, faktisk. Ikke dvæle. Sikkert. Han er en god venner med Mikkel Madsen. Ja, han snakker hele tiden om ham. Så er han nok en rådning, vil jeg sige. Bedst. God riddance. Good riddance. God afskaffelse på ham. Vi kan sagtens... En mindre ule i mosen. Eller... Vi kan sagtens. Vi kan... Jamen, vi kan annoncere i dag, at vi tager imod nye praktikanter. Bare søg ind og skriv til vores mail, så kan det være, at I kan komme med i studiet. Og søg det top hemmelige studie. Jeg tror, det bliver rimelig spændende. Og vi kommer ikke til at gøre noget ved jer, bare roligt. Vi er forsikret. Nå, men jeg tror faktisk aldrig, jeg fik svaret på det der, hvad er jeres holdning til cannabis. Men nej, vi springer over. Jeg vil gerne vide den. Fortæl mig. Okay, jamen, det ved jeg ikke. Cannabis.
Jeg har ikke rigtig nogen holdning til ham. Jeg er ikke enig i alt, hvad han gør, men hvis han kunne gjort noget anderledes, så kunne det være, at han stadig var med os i dag. Men ja, næste. Man kan have ham, men han er familie. Så. Ja, han er familie. Men altså, jeg snakker ikke med ham længere. Han har et sted. Ja. Lad os tage endnu et spørgsmål. Jeg tror også, det bliver det sidste. Jeg tror ikke, vi kan nå meget mere. Hvad er jeres rekord i ølbowling? Hvem er ølbowling? Hvad er så sjovt? Ølbowling. Det minder mig om... Ja, det er lige meget. Men rekord er 500. Min rekord er 501. Okay. Ja. Elsker du dine børn? Min rekord er faktisk 490. Min rekord er 490. Okay. Jeg har faktisk aldrig spillet det. Jeg ved ikke, hvad ølbowling er. Ja. Altså, det ser mig ham, ølbowling. Vi er familie. Det behøver jeg ikke, det behøver. Så skriv ned i kommentaren. Hver 5 like. Jeg bowler en øl. Vi bowler en øl for 5 like. Så 10 like, 2 øl vi bowler. Som du forstår. Det behøver jeg ikke at gøre. Like hernede. Det er lige, nej, ikke like. Like lige nu. Dislike faktisk. For det går ud af den her video. I behøver ikke at se video. Okay, jamen der er ikke så meget mere at sige. Jeg havde jo ikke så mange spørgsmål forberedt i forhold til... Jeg ikke vidste, at det var dig, der skulle komme på. Men det var en glædelig overraskelse, kunne jeg sige. Ja. Har du nogen afsluttende ord? Ikke... Ja. Babylons vand er meget godt. Må jeg smage? Ikke opsøg. Ja. Jeg tænker ikke, der er så meget at sige. Vi ses. Vi ses i næste episode. Er I klar? Bum! Boogie bomber! Bam! Yes!